Marie, så er det godt nok, fordi så kan vi bare være sammen. Ikke også? Så tager jeg min drømmefanger med ind. Ja. Vil du sove hos Sofia i nat? Ja, vi skal sove sammen. Vi skal sove sammen. Det er helt sikkert. Jeg var faktisk lige ved at tisse i bukserne. Ja, det var jeg også. Er det rigtigt? Ja, jeg var så bange med. Jeg skulle lige ved at tisse i bukser. Gud, det har ikke været så godt. Så skulle vi køre hjem med det samme. Hvad? Ej, altså. Fortæl mig mere om, hvad der skete i... Kan vi spørge Esben, om vi kan? Altså, du mener ikke kun hendes far, men også hendes mor, ikke? Man kan vel nok købe en billet, så du kan komme med til den der vand i. Det har vi virkelig. Jamen, så bliver jeg skal ikke være våd. Nu, du er så dum. Jeg er ikke dum, Sofia. Du tør ikke noget. Du er sådan en dum far. Far? Det har jeg taget med på Dyresparken hele dagen. Så er jeg dum. Bangebuks. Ja, du er en bangebuks. Du vil ikke gøre noget. Tør jeg Det ikke? vil vi ikke gøre. Men vi vil gerne. Hvad I gerne vil? Nu gik vi stykker igen. Nej. Jeg tæller lille ballon. Vil du gerne have min? Jamen, nu må vi så spørge jeres mødre, ikke? Mor Eva og mor Christina. Det er nok dem, der... Vi skal forklare, hvad der sker, så de siger. Ja, det skal jeg nok. Jeg skal nok forklare, hvad der sker. Tak for det.